Hej, jeg hedder Mathias, og jeg underviser i praktisk bæredygtighed. Det er solskinsvejr på Nordfyns Højskole, så jeg tænkte at vise jer rundt i vores skolehaver. Kom med mig. Vi er ved at plante græskar og squash ud i dag, som vi planter i Majpex, den her kraftige fiberdug, vi har fået af en lokal gartner. Så har vi vores hvidløgsbed med grøngødning i midten, som ligesom fikserer nitrogen i jorden og hjælper hvidløgene på den måde. Samdyrkning vil man kunne kalde det. Så er vi ved at plante selleri, både knoldselleri og bladselleri. Vi har hestebønner her. Vi har et helt bed med løg og porre. Så har vi ærter, sukkerærter og salat hele vejen ned i den næste række. Og så har vi lige plantet broccoli derovre, hvor solsorten sidder og spiser løs. Og hele den her have, prøver vi at dyrke ud fra et princip, der hedder market gardening. Og dyrke meget lidt jord, men meget, meget effektivt. Så man udnytter det område, det areal, man nu dyrker på så meget som muligt. Så her prøver vi at køre sådan rimelig hardcore jordbrug og dyrker til skolens køkken også, blandt andet. Nu er vi inde i drivhuset. Herinde er der både nogle lidt mere permanente ting, der gror, og så er der en masse ting, som vi løbende gror herinde og tager med ud i haverne. Der er en stor vin, som vokser og fylder det hele. Om et par uger kan vi slet ikke være herinde længere. Så er der et fintræ bagved jer, som også vokser helt vildt for tiden. Så har vi lige plantet auberginer herovre i det her bed, og vi har en masse forskellige tomatplanter. Og her har vi lige høstet en masse rucola, som vi har spist med alle de andre elever. Så har vi plantet chilier ud, og vi har også en lille planteskole, plantebørnehave, hvor vi gror en masse, sår en masse planter i såbakker, for så at så dem ud senere ude i haven. Det var en lille guided tur i haverne på Nordfyns Højskole. Jeg håber, I nød at være med. God sommer derude, og kom snart på besøg. Vi ses!